Hvad så? Kan jeg køre hen til mig? Hvad så? Hans. Hen og spise. Og giver I den gas med derhen. Kan den køre sådan, at I ikke for store til den? Det er da godt, Hans. Ja. Skal vi stoppe videoen? Du gider ikke have mere video. Kan ikke vise, hvor den kan køre der? Kør alt, hvad du kan lige hen til køleskabet. Så ser vi lige, og så tilbage igen. Og drejer du, og så kører jeg tilbage igen. Alt, hvad den kan. Lige så hurtigt, den kan. Er det sjovt, Hans? Fuld fart. Så slukker jeg videoen.